I skal nok ikke stå hen ved indgangen. I skal gå lidt væk, så de kan gå den vej ud. I skal lige gå lidt til siden der. Nej, hvor er til siden? Prøv lige at gå mod den den vej fra. Jamen, så stæt det ud på vejen. Jeg har noget her, for der er noget her. Nej, de følger efter moren. Skal I hælde lidt vand? I kan få badebukser på. Ja, ja, det er jo det. Det er jo det, de gerne vil. Hvis du har en badebuk, det er den, så vil jeg ikke. Jeg kigger lige ind i vinduet. Ja. Nu skal de. Nogle gange så går de ind hernede, så vi skal lige have været i indgangen. Nå, okay. Ja, gå ind på den her vej. Nu må I ikke gå ind her. De går den vej ned til vandet. De kommer op fra en lille sø herop, så går de den vej ned til fjorden. Nå, okay. Vi sætter en kylling op i vandet. Farvel. Nu går de nok ind på restauranten. Nej.